En dag i Teletoppiland dukkede der noget op i det fjerne. Hvad er det? Det var en stjerne. Bjerget sagde til månen, lys nu hvid og klar. Indtil dette brev, jeg færdig skrevet har. Husk, det er pirette, som jeg skriver til. Om min lille kone, hun nu være vil. En dag i Teletoppiland dukkede der noget op i det fjerne. Hvad er det? Det var et får. For?
siger det lille lam. Mor, jeg fryser, jeg vil hjem. Mæ, siger det store får. Vent til aften klokken slår, så skal du nok komme hjem. En dag i Teletoppeland dukkede der noget op i det fjerne. Hvad det? Det var en hund. Ride, ride, rus til møllerens hus. Der er ingen hjemme uden rotter og mus, og en lille bitte vovhund, som sidder under bænken og bider i lænken og siger vov, vov, vov. En dag i Teletoppeland dukkede der noget op i det fjerne. Hvad det? Det var en vandpyt.
Dig og mig og vi to sejlede i en træsko. Da vi kom til Langeland, var vores træsko fuld af vand. Da vi kom til Rom, var vores træsko tom. En dag i Teletoppeland dukkede der noget op i det fjerne. Hvad det? Det var en gris. Peter Mathisen red på grisen over isen med avisen. Først gik isen, så gik grisen, så gik lille Peter Mathisen. En dag i Teletoppeland dukkede der noget op i det fjerne. Hvad det? Det var et spejl.
kjole, den er rød som rosen. Alt hvad jeg ejer, det er rødt som den. Det er fordi jeg elsker alt det røde, og fordi et postbud er min ven. En dag i Teletoppeland dukkede der noget op i det fjerne. Hvad det? Det var en drage. Lille bitte Tage fik en stor og vældig drage. Vinden blæste, Tages drage blæste bort med lille Tage. Tror I nu, at lille Tage kommer helt og rest tilbage? En dag i Teletoppeland dukkede der noget op i det fjerne. Hvad det? Det var en vandkande.
vandkande. Oppe på altanerne vokser tulipanerne rød, gul, blå. Du skal stå. En dag i Teletoppiland dukkede der noget op i det fjerne. Hvad er det? Det var en guitar. Guitar? Sprøjterne kom susende, væltede alle husene. Da de kom til gammel strand, var der ingen ildebrand. En dag i Teletoppiland dukkede der noget op i det fjerne. Hvad er det? Det var en and.
Rap, siger de ender små, nu skal det lystigt hjemad gå. Sove, vi skal til sol står op, så skal i vandet vi pjaske vor krop. Rap, siger enderne små. En dag i Teletoppeland dukkede der noget op i det fjerne. Hvad er det? Det var en mur. Lille Peter Edderkop kravlede op ad muren, så kom regnen og skyllede Peter ned. Så kom solen og tørrede Peters krop. Lille Peter Edderkop kravlede atter op.